Jan Ottsen, tillykke. Mange tak skal du have. Hvad betyder den her anerkendelse for dig? Jamen, den betyder jo ikke i princippet så meget for mig. Den betyder mere for vores hold. Vi har gjort et stort stykke arbejde for at udvikle håndbolden i KIF med de unge spillere, vi har. Og det er vi rimelig tilfredse med, at vi er blevet nummer 3 i år. Og så at jeg får den her oveni, det viser jo, at vi går den rigtige vej. Hvad synes du om holdets udvikling? Jamen, jeg er meget positiv over holdets udvikling. Vi er stadigvæk et ungt hold, ikke også? Og vi vil forsøge, om vi ikke kan gøre det bedre til den kommende sæson. Men at få en tredjeplads, det er en stor ting for os, ikke også? Og det er et stort skridt for KIF, hvis man kigger de sidste par år tilbage. Og så må vi håbe, at vi kan fortsætte udviklingen. Vi har mange unge spillere, som godt kan komme et skridt højere op, ikke også? Og det håber vi kan gøre næste år. Hvad har du lagt vægt på i din træning? Disciplin. 100% disciplin. Altså, jeg går ind for, at spillerne de skal yde en indsats for at være med på det hold, vi spiller sammen om, ikke også? Og når vi gør det, jamen, så den disciplin, de har haft, det har gjort, at vi har fået noget godt ud af vores træning. Det virkede som Gert Hansen var forvandlet mod slutningen. Jamen, Gert spiller jo også fodbold, ikke også? Og man kunne godt mærke, at han havde spillet fodbold inden sæsonen gik i gang, og som sæsonen var, jamen, så skulle han også have en lille pause for det, men da fodbolden gik i gang, jamen, der kom han også til at træne lidt ekstra, både fodboldmæssigt og håndboldmæssigt, og det gjorde jo, at så var han i lidt bedre form, og er han i den form til næste sæson, hvilket jeg vil præge ham til at være, jamen, så bliver han også en god spiller næste år, men hvis man kigger på hele holdet, så er det jo ikke kun én spiller, der har gjort det for os. Det har været alle 12-14 spillere, vi har brugt i hver kamp. Hvordan ser det ud til at beholde spillerne i truppen til næste sæson? Jamen, det ser ud til, at vi beholder alle spillerne. Jeg har ikke hørt fra nogen, at jeg har en enkelt, der skal til Danmark, ikke også? Men ellers så holder vi alle de spillere, og truppen er jo bred i år. Der har vi lagt på 21-22 spillere. Og hvis vi mister en, jamen, så har vi også et par unge spillere, der skal op og være med i den. Så vi ligger cirka på det samme tal næste år. Ligger du på lur efter forstærkninger? Altså, man vil jo aldrig sige nej til at få en spiller, men det vi har lagt meget vægt på med KIF, det er, at alle spillerne spiller frivilligt, og vi går på at udvikle de spillere, vi har. Specielt de unge spillere, som jeg sagde tidligere i sæsonen, hvor der også var den søge med mig. Jamen, jeg var ikke interesseret i at få en spiller udefra, der skulle tage pladsen fra 2 af mine spillere, fordi så mister jeg udviklingen på de spillere. Og det håber jeg, at selvfølgelig vil jeg gerne ikke sige nej til at få en spiller, men igen, det er ikke pengene, vi vil give for den. De skal komme, fordi at de er glade for at spille i KIF, og så få den udvikling, som spillerne er med til. Hvad synes du om opbakningen fra Sofie og de andre tilskuere? Jamen, det har været helt fantastisk. Det kan man ikke... den opbakning, vi har haft, altså de sidste... siden jul, der har vi jo spillet på hjemmekamp hver gang vi har spillet. Selvom vi har spillet i Tjente, eller i Nejsten, eller i H71, eller Skarla, eller VIF, jamen så har der været flere tilskuere fra KIF, end der har været fra hjemmehold. Og det kan vi kun være utrolig stolte af. Og det er også det, der har gjort, at det er så fedt at spille for os. Og det har været en fed sæson for os, og det er vi rigtig glade for. Dine spillere, de virkede overglade, når du fik den her hæder. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder selvfølgelig, at de er glade for at have mig som træner, ikke også? Men jeg har også været glad for at have dem, ikke også? Altså, jeg har hele tiden lagt vægt på, at vi er et hold, og vi er sammen om det, vi laver, ikke også? Og at jeg får den her hæder, det er også en hæder til dem, fordi at den indsats, de har gjort til træningen og alt det der, har gjort, at vi har vist det resultat, som vi har gjort i år, som så også har givet den her afkald på, at jeg har fået den her hæder. Tusind tak. Tak skal du have.